Støvning? Hvad? Hvad? Det er tid til at gå på jagt. Det er ikke tid, Varsten. Godt. Grib et spyd. Åh, det er meget spidst. Har I skiftet underbukser i dag? Ja, jeg har skiftet med Tongo. Bare glem det. Stille alle sammen. Angreb! Excellent. Stenalderen er over. Længe leve bronzealderen. Jeg er nødt til at redde stammen. Arenaen er den der vej. So throw your sticks and throw your stones, cause you ain't gonna break my bones. Hvad? En hulemand? En hulemand? En hulemand? Hvad? Du skal lade min stamme være i fred. Hvor våger du? Ja. Før ham væk og slå ham ihjel. Langsomt. Idioter! Hvis vi vinder, kan vi få vores dal tilbage. Og hvis vi ikke slår dem? Så skal vi arbejde resten af vores liv nede i en mine. Nej! Hvad er en mine? Du er ret modig, hulemand. Og dum. Jeg kan hjælpe. Tøffe, bliv her. Jeg vil ikke tiltrække opmærksomhed. Du